Tror I så ikke, Henrik? Nå, lidt. Hvor er det heroppe inde? Hvad? Det er bare en af mine ekstra jakker, der lå oppe i. Ej, det hjalp faktisk. Tak for det. Vi tager da lidt. Lidt af vinden. Ja, det er godt. Det er faktisk rigtig godt. Ja. Lige oppe i Altid. Det var faktisk rigtig godt. Ja, det er jo til fødselsdagen, ikke også? Hvad mor sagde, I kom senere? Ja, til spisning. Vi ved ikke rigtig, Næste. Så kraftigt. Jamen! Jeg har en set. Ja! Nej! Godt, Mathias! Godt, Mathias! Hej! Sådan! Ja, jeg ser det igen. Ja, jeg tror sådan. Hvad er det, Mathias? Hvad er det, Mathias? Godt. Næste. Ja. Jeg gør næste der, Michael. Er du klar? Hej da, kom. Kom op. Kom ind. Kom nu. Så lige drikke noget mere. Jeg får han op igen. Nå, det var sjældent, han slår i græsset der. Vi snakker, det var mig, der var godt. Vi snakker, så er det kun en vanlig gang, hvis det giver. Så er du ude og varme op med det samme. Hvor er det isspray? Ja, ja. Det kan guld. Ja, vi kan næsten ligge i vej. Vi kan rundt og ligesom spray, så vi kører det igen. Røg han ud, eller Mik? Nej, kun for. Vend den, Laut. Vend den. Jonathan! Så har jeg lige været 10 år siden. Ej, hvor de skubber, mand. Det var da tydeligt. Men det gør man jo. Bare vente til det, gør det også. Ja, det er jo det. Det er 2 mand, boys. Kom nu ind foran ham. Ja, det er godt. Nej. Ikke stå ikke overbevist. Jeg kan ikke skylden, jeg kommer fra. Hvad skal han gøre, mand? Jeg træffede ikke op. Nå, så havde jeg jo et møde med dem, og det var også lidt bedre og sådan noget, så tænkte vi, nu ser vi tiden anden, fordi det var marts, der skulle vi lave skole i skole. Og så blev han jo enig, at de 5 børn. De 5 børn af dem, der skal til næste år. Og der er en dreng, som vi kan nå en anden. Han er faktisk særlig syg. Sidste hen. Er det ikke sådan, han spiller derinde i stedet? Der er ikke nogen, der ved, hvad der sker. Hvad? Er det ikke det, han spiller på inde i stedet? Jo, der var en mulighed for... Ja. Hvor er det kasten ud? Så sidder nede med Kom så, Nikolaj. børnene nede på et tæt område og sidder og drikker kaffe på. Det er fandme hyggeligt, det her omkring. Så render de syge børn rundt dernede på scenen. Tag den. Okay, det var ikke så meget. Ah, jeg kunne jo bare gå til rigtig sige. Sådan en lortestart igen. Var det jo godt sat ind? Det var Nu kommer han det. Jo, så Jeg må sgu nok slå en ned i mål, ligesom med kaster sig til den side. Det der, de fører 2-1. der er de slået sammen. Kom igen, Gutter! Så var det på det. Dem, der var der, det var nogen, der ville til vuggestuen. du selv meget lige med tager. Hvis de falder ned, så Okay.
havde det været på den anden ende, så havde vi råbt op om, at der var straffe. Åh, men tårn er god nok. Ja. Der er ikke ordentlig forbindelse. Det har du. Ja. Det kan ikke trække noget Jeg andet, skal eller hvad? være herude. Er det rigtigt? Til at se de. Jeg skriver helt fandt vente. Jeg ringer lige om lidt, den er ikke så god herude. Hallo? Nå, okay. Ja, jeg kan godt høre dig. Nå, okay, så er det okay, hvor langt du kan vande. Ja. Kom igen, drenge! Tryk på det! Ja. Det er fint. Det er super. Jamen, det er fint. Jamen, det er fint. Det gør vi bare. Ja. Ja, men det er fint. 2 chancer, 2 mål. Tættere på nu i forbindelse, Tobias! Og Alfred, kom nu! Kom, Oliver, kom. Ja, det er fint. Det er fint. Ja. Nej, overhovedet ikke. Ja, det finder vi bare. Ingen problem. Jo. Fortsæt! Det var en aftale. Tæt på, Christian. Vi Tæt snakker på. bare lige det. Pres op! Pres op! Pres op! Presset er det går hejt. Det er kun halvdelen af, hvad hun siger. Nej, så er det der, når der er morgen eller op, så er det som regel, og så er det jo så er der ret mange på arbejde. Nogle gange så er det så kun pædagoger på vuggestuen. Så er der de her morgenmand. Ja. Morgenmand skal slutte på noget. Så kommer jeg som regel. Så børnehaven kommer i gang. Så sidder de stadigvæk. Jeg skal tage et par meter foran afslut også, fordi den ligger lidt for langt frem til det venstre. Så er det jo, hvis vi kunne høre for sagt. Det er bare det der med, at det går ud over barnet. Han får også noget ordentlig aktivering. Så 1. juni. 1. juni. Hvad siger han så? Kom. Men det er jo... Det er sådan noget med 3 dage, der er nye købt. Så kører de på. Stadig, Kalle! Alene! Kom, spiller, Kevin! Ej, så nu ramte hinanden gang. Pas, kom nu! Så har de jo Kig på bolden, Christian! en gård. Godt, Kevin! Så laver de fylder deres egne ind op og snakker dem til jul. Så er der sætter der med til det og morgen. Rigtig godt på det. Og ligger den gulv, eller hvad? Det gør jeg i Skobby. Det er bare langt væk fra deres skole. Ej, det er perfekt, ja. Så kan vi se. Det bliver spændende for dem. Der skal så også noget mere tøj til, fordi de så også nærmest altid er ude. Men det kræver det. Men jeg tænker, det bliver godt. Tempo! Mathias. Spil bredt i stedet for. Valle, Christian! At han så kommer til at føle, så kommer han ind i en gruppe, hvor de kan se 20 børn i samme alder i vores skole. Den er bolden ikke på hen, Det er en god ting. Og så tænker han, at han starter det herovre præcis. Ikke at jeg tror, det er noget på men det gør det lidt nemmere. Og så kan man så sige, at nu bliver det sådan, hvis der er nogen, der ikke er så søde, så er der masser af nogen, der søger andre steder hen. Det har han ikke fra. Det er kun sådan, det er, han søger, ikke? Men det er klart, sådan, at der er nogen, der det skal være sådan, men Spil den første! Nu! træne sig lidt på sådan en, bare ikke Ja. Ja, drenge, kom så! det, vi har en god mange cykelhjelmen er så tæt. Nå, den har min svigermor. Ja. Fordi jeg var på legetøjskrigen. Så havde hun sådan nogle smart skater, nogle der oppe i sådan nogle knaldfarver-agtige. Så det fik jeg meget lidt til at købe. Okay. Kom op!
Godt, Tobias! Fortsætter Øj, hvor er det godt akker ellers. Ja, selvfølgelig. Mathias, prøv bare! Mathias, prøv bare! Lasse, kom nu derind! Kom nu derind! Kom! Jonathan! Kom så derind! Og så tager vi terrarie på Prøv den over! Jeg tror, det er sådan lidt i forhold til den der soltus, der er lidt fugt til, at vi ser. Jeg er så. Følg op! Følg op! Følg op! Men for det kan vi jo godt få med. I den der weekend, som vi snakker om, ikke? Altså, det kan være, at vi bare skal være hos os. Altså. Ej. Det kommer til det, ikke?